Vi startede Clever Choice tilbage i august 14 med dels ønsket om at realisere en drengedrøm om at få vores eget firma, men også lige så meget for at hjælpe kunder med at få nogle bedre projekter. Bunden af hele vores måde at arbejde på, eller grundlaget for vores måde at arbejde på, det er vores værdier. Vi har fokus på at hjælpe vores kunder med at skabe nogle resultater. Vi er en branche, som ikke nødvendigvis er kendetegnet for at have så meget fokus på resultaterne, ofte mere på at få lavet kontrakten. For os er det super vigtigt, at vores kunder de får noget konkret ud af det. Så vi måler os selv på at skabe synlige resultater for vores kunder. Måden vi gør det på, det er at sætte kundeforretning i centrum. Vi har fokus på ikke så meget, hvad timerne skal leveres, og levere flest mulige timer nødvendigvis, men sørge for, at en kunde på en eller anden måde ligesom får noget, som er realiserbart, og som er måske en mere pragmatisk tilgang til at starte med, men som giver nogle synlige resultater. Så noget med ordentlighed. Vi er nogle ordentlige mennesker, det vil sige, at vi sørger for at levere det, som vi faktisk lover, og det er vigtigt for os. Og så hellere måske tage den diskussion up front, og så levere noget, som for kunden er det, man kan regne med. En af måderne, vi gør det på, det er for eksempel inden for service management. Service management er et område, som er et gammelmodent område, men også som er et område, som er under voldsom vækst og begynder at vokse ud af kælderen for alvor nu. Og der tog vi en ny spiller på markedet, som ligesom underbygger den måde, at vi kan skabe resultater. Den hurtige måde for kunden at få noget værdi ud af det i forhold til, hvad man investerer i det. Og det er noget af det, vi gør i Clever Choice blandt andet.